Velkommen, mit navn er Rasmus. Jeg vil gerne præsentere Multiroute. Nedenfor ses programmet. Jeg gennemgår blandt andet import af adresser, redigering af ressourcer, validering af adresser og godkendelse af ruter. Med Multiroute får du hurtig ruteplanlægning, overskuelig brugerflade, markante besparelser og et løftet serviceniveau. I Multiroute starter du med at importere adresserne, validere dem, godkende dem og sende dem til navigationen. Jeg starter med at åbne min browser og gå ind på multiroute.dk og logger ind med mit brugernavn. Til at starte med vil jeg gerne definere mine ressourcer. Det vil sige, at jeg definerer, hvilke biler jeg har til rådighed. Jeg har forskellige valgmuligheder, afhængig af, hvor meget bilerne kan lastes, og hvornår de kan køre fra og til, og hvor de skal starte og stoppe. Så importerer jeg mine adresser, eller ordre, fra et Excel-ark, som er semikolon separeret. Nu har jeg altså mulighed for første gang at validere adresserne selv, inden jeg trykker gem, og autovalideringen kører. Jeg skal nu selv validere de sidste adresser. Den første finder jeg ved at skrive komma og det rigtige postnummer. Så kan jeg se, at der slet ikke findes nogen Soderupvej nummer 9, og jeg vælger derfor nummer 11, der er den korrekte adresse. Den anden kan jeg se, der er en stavefejl i Industriholmen. Den retter jeg og trykker gem, så systemet husker fejlen. Den tredje validering er en kombineret adresse, hvor jeg fjerner bindestregen og 33 og vælger den rigtige adresse og trykker gem. Systemet kan kun registrere ét nummer per adresse. Jeg er nu klar til at beregne ruten og trykker på vis beregning for at se ruten for de forskellige biler. Som det kan ses her, sparer jeg faktisk en bil ved at bruge Multiroute som ruteberegner. Så jeg har en bil i overskud. Jeg vil nu gerne se ruten for bil nummer 1 for at se, om den passer mig. Jeg kan se den både som nummerering og som adresser. Den ser fin ud, så jeg vælger bare at sende til navigationen. Tak for din tid. Har du spørgsmål eller brug for andre videoer, kontakt os venligst. Informationerne ses nederst på skærmen.